Goddag. Hej. Det var fordi vi kom fra Dansk Flygtningehjælp. Ja. Og så var der sådan nogle damer over i Afrika. Ja. Og de havde ikke så mange penge. De mangler i hvert fald, måske vi tror de mangler tandtråd. Så hvis du putter nogle penge her i, så kan vi samle ind til alle de fattige kvinder over i Afrika. Som ikke, de har ikke creme overhovedet. De har heller ikke parfume for eksempel. Der er ikke nogen mænd, der gider at have dem, hvis for eksempel de går og lugter af sådan de ting, der er dernede, sådan noget, der er meget kolort og sådan noget dernede. Samme vilkår til damerne her i Danmark, som til damerne over i Afrika. Og nu har jeg for eksempel kun 5 kroner, ikke? Og der kan man altså ikke få særlig meget. Man kan måske få en rulle toiletpapir, men den bruger de jo hurtigt, fordi de er også tit diarré dernede. Hey, hvad med selvbruner? Jamen, de er brune jo. De er jo helt vildt så brune. Så blegecreme, de har ikke blegecreme. De har heller ingen tandbørster. Nu bruger de bare sådan nogle pinde, de har i stykker. Hø. Ja, eller hvis de har hø overhovedet. Så vi har brug for rigtig mange penge, så vi kan sende nogen over til damerne over i Afrika.